drengen som lovet, chapter 1, season 1, altså OG Fortnite. Vi er tilbage. Altså, det her, det er så længe siden, at OG Fortnite har været ude. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Det her, det er altså chapter 1, season 1. Altså, vildt det første, der overhovedet ude af Fortnite. Det eneste, der er anderledes, det er, at der altså ikke er cooldown på builds. Så man kommer til at kunne bygge hurtigt. Men det er lige meget, fordi vi skal i dag spille OG Fortnite, og det glæder jeg mig sindssygt meget til. Men før vi lige starter, skal jeg altså lige sige til jer alle sammen, at hashtag reklam, I kan altså bruge min supporter creator code ind i iTunes shoppen. Den er altså lige her. Man skal bare skrive Shadys ind i iTunes shoppen, lige præcis. Og det der simpelthen er med den her video her. Nu kan jeg lige prøve at vise jer en ting. Okay, så som I kan se på den her skærm her, så er det her altså alle dem, der skriver min kode lige nu i iTunes shoppen. Hvis det her tal kan komme over 400 på den her ene video, fordi nu er det altså OG, så vil det være fuldstændig sindssygt. Altså, I skal bare skrive koden. Den løber altså ud hver uge eller hver anden uge. Det ved jeg ikke. Men i hvert fald, den løber ud en gang imellem. Så man skal lige skrive den igen. Men I kan se her, det var første dag 34 supporters, anden dag 45, 38 og 28 de sidste par dage. Hvis der ikke kommer en spike, der ligger over 45 efter den her dag, så ved jeg simpelthen ikke hvad. Gå ind og skriv min kode i hvert fald. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Det koster altså ikke en krone, og det vil støtte mig en hel del. Lad os komme ind i det. Men burde man egentlig købe noget skinværk, fordi at der er lige kommet Spider-Man skins ud? Og vent, Skull Trooper i Item Shop. Alle de gamle. Tomato Head. Det er det originale Tomato Head. Raptor ude i Item Shop. Der er no way, at de helt gamle er ude lige nu. Det er jo sindssygt. Altså, jeg kan ikke klage over det. Jeg synes faktisk, det er mega cool. Vi har altså nogle af de gamle, gamle skins tilbage. Og ved I hvad, folkens? Jeg skal være helt ærlig og sige, jeg ejer ikke nogen af de gamle skins. Så burde jeg egentlig måske købe nogle af dem. Det tænker jeg lidt, jeg burde. Jeg ejer ikke Bright Bomber, men jeg synes simpelthen også, at det er et kedeligt skin. Det synes jeg faktisk. Og det skal jeg være ærlig at sige. Jeg ejer Red Knight til gengæld. Det er okay. Skull Trooper. Kunne godt overveje lige at købe det, bare fordi jeg gerne vil have det. Men jeg tror altså faktisk, vi kommer til at spille med Raptor, bare fordi det er det mest simple og mest OG skin, føler jeg. Altså, jeg føler virkelig, det er nice. Men vi køber altså de begge dele. Jeg skal også lige have Skull Trooper. Selvfølgelig skal vi have Skull Trooper. Altså, det er vi nødt til lige at have med. Det kan også være, at vi skal spille som Skull Trooper i dag. Skal vi gøre det? Det er lige før. Jeg tror næsten, jeg vil spille som Skull Trooper. Og lad os også lige købe Raptor. Nu er vi i gang. Vi kan lige så godt købe begge to. Og jeg har altså brugt min egen supporter creator code. Det er lækkert. By the way, man fik altså også det her skin i dag. Jeg ved ikke, om det er alle, der har fået det. Men nå nej, det er nok fra battle passet i OG season. Der er bare kommet to battle pass, der kører lige nu. Det er ret cool faktisk. Hvis vi lige prøver op i de passes, så er der altså det, der hedder et OG pass. Og der er altså også stadig det helt normale basic battle pass et eller andet sted. Er der ikke det? Hvor det ligger hen? Skal jeg op i her i Fortnite Crew? Ja, der normal battle pass, det ligger her. Simpelthen, det kan man stadig gennemføre. Men der er altså også det helt nye battle pass, som altså ligger her. OG pass. Det giver altså en masse seje ting. Man starter med det her skin. Vi kommer videre over. Kan få skinnet en ekstra udvikling. Ser sejt nok ud. Så får vi altså det her skin. Og det her. Og så får vi et ekstra Skull Trooper-agtigt skin. Det hedder Skull Commander. Super sejt skin. Så jeg tænker i hvert fald, at vi skal prøve at hoppe in-game med Skull Trooper nu. Jeg burde måske også lige sige, at jeg har altså ikke spillet i de helt gamle sæsoner. Altså, jo selvfølgelig, jeg startede i sæson 3, så det er altså noget af det helt gamle. Men jeg har aldrig spillet i første sæson, altså OG season. Der har jeg aldrig spillet Fortnite. Så det her, det bliver mega spændende. Vi er altså tilbage til det helt gamle. Vi har Dusty Depot, altså før der overhovedet kom den her kæmpe kløft. Altså, da jeg startede, var der jo det der kæmpe hul i mappet ved siden af Dusty. Det var lidt cool. Men det her, det er jo for fedt. Altså, det er seriøst for fedt. Og det her, det er ikke engang en named location på det tidspunkt. Sindssygt. Folkens, vi skal lande i Tomato Town. Det er jeg simpelthen nødt til. Det er så længe siden, jeg har set Tomato Town. Men det er godt nok også længe siden, jeg har været i Dusty Depot. Altså, seriøst. Dusty Depot, det var mit yndlingssted at lande tilbage i season 3, var det. Og kan vi lige prøve at overveje, hvor simpel grafikken er. Altså, alt det her, det er så simpelt. Og mappet, det er bare så clean. Altså, der er stort set ingen træer. Det er jo basically bare græs her. Og alle de gamle biler, det vil sige, der er jo ikke køretøjer på det tidspunkt. Man kan ikke køre bilerne. Okay, det er jo faktisk vildt at tænke på. Prøv at se, hvor kedeligt det var. Altså, det er det Tomato Town. Overvej, hvor kedeligt stedet er. Det er overvej, det her, alle bare har ønsket tilbage. Men det er jo sådan her, det er det originale Fortnite. Det er jo derfor, folk synes, det er fedt. Men helt ærligt, det er det mest simple Fortnite, der overhovedet findes. Og jeg synes, det er fedt. Altså, jeg elsker det allerede. Jeg synes, det er så hyggeligt at rende rundt i de her games. Det er meget federe end normalt. Der er ikke så meget, man skal tænke på. Okay, lækkert. Burde man spille med tag? Jeg tror faktisk, at jeg vil spille pump. Ej, de her de gamle granatgrafik tilbage. Prøv lige at kigge ned i hjørnet. Altså nede, hvor man kan se alle de våben, jeg har. Granaten er ikke engang en granat nede i inventory. Det er seriøst bare et logo af en granat. Nej, hvor er det grimt. Det er så fedt. Men de har stadig alle de nye movements på, så vi kan altså stadig mantle og alt det der seje noget. Det er okay. Det kan jeg overleve med. Det kan jeg altså. Men vi skal ind i zonen. Men hvad? Finder jeg lige legendary scar? Nej, no way. Okay, det er for fedt det her.
Det er totalt meget mindre. Nu er det lige pludselig fedt at finde Legendary Scar igen. Altså, vi kom jo til et punkt, hvor Legendary Våben, de var sådan lidt ligegyldige. Altså, vi behøvede ikke rigtig de Legendary Våben. Men at finde Legendary Scar i OG Fortnite, det kan jeg godt mærke, det bringer alligevel lidt tilbage. Det var jo det fedeste dengang. Åh, jeg kan se, at vi skal sætte bilalarmer i gang som en af vores challenges. Det kunne man faktisk godt gøre. Jeg tror måske faktisk, de har tilføjet flere bots til OG-spillet her. Og jeg kan også se på det overvej, hvor svært det er at skaffe meds. Altså, det synes jeg er luksus. Fordi jeg er ikke personligt selv den store bygger. Så spørgsmålet er, om andre kommer til at bygge meget nu. Jeg ved det ikke. Er der ingen bilalarm på lastbiler? Okay, det er seriøst dumt. Okay, Justy Depot ligger herovre. Der er allerede nogen, der har bygget. Det der, det ser ud som nogle 180's, der er bygget simpelthen. Jamen, spændende, spændende. Jeg håber, der ikke kommer vild fight her. Jeg gider faktisk ikke op i fight. Jeg har kun gruervåben nærmest. Ej, jeg har en Legendary Scar. Altså, det må skade meget, tænker jeg. Okay. Jeg tror måske, pump skader mere fra afstand. Oh my god, ja, det gør den. Hold da helt op den damage. Okay, sindssygt, sindssygt, sindssygt. Hvad sker der lige for den damage? Nu fik vi altså også lige en sniper. En bold action sniper. Vi er altså tilbage til dengang, hvor folk ikke rigtig brugte healing. Fordi der er ikke rigtig shield i spillet. Altså, det er mega svært at finde shield. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man gør faktisk. Fordi altså, indtil videre, jeg har ikke fundet et eneste shield. Der har ikke været nogen mennesker, der har haft shield heller. Det er lidt crazy, men det er også svært at finde bullets, kan jeg se. Altså, jeg har nærmest ingen skud til mine guns. Så der er lavet noget improvement, kan man sige. Det bliver en lidt vild finale. Man kan risikere sig, hvis man løber tør for skud i finalen. Det er lidt vildt at tænke på. Så det er derfor, at i den her sæson, der var man simpelthen nødt til bare at løbe rundt og prøve at få kills. Åh, der var et menneske derovre. Men har han lige bygget op? Det har han. Nice! Elimination! Nice! Okay, det er mega fedt. Det er seriøst mega fedt. Jeg kan one-shot en med en sniper, så det er den her gang, man skulle faktisk passe på. Okay, spørgsmålet er, om der overhovedet findes healing? Eller om det kun er sådan noget her? Altså, jeg kunne sagtens forestille mig, at det ren og skær bare kommer til at være det andet, de andre meds. Oh, der er en slurpjuice. Vil du være? Kan vi lige poppe den? Okay, den giver shield. Fantastisk. Okay, så det er mit første shield, jeg får i Fortnite OG. Nice. Okay, det er så vildt nok. Men den har kun givet mig... Altså, den giver nærmest ingenting jo. Er det ikke noget med, den kun giver omkring 25 shield eller sådan noget? De helt gamle sløbs gav nærmest ingenting. De har heller ikke addet traps tilbage, kan jeg se. Det ved jeg ikke, om der er en speciel grund til det. Men det er simpelthen heller ikke tilbage. Men okay, med det liv, jeg har lige nu, der kan jeg jo faktisk overleve et enkelt skud fra en... man kan ikke åbne dem der den her sæson, det er rigtigt. Jeg kan faktisk overleve et enkelt bodyshot med en sniper. Så det er ikke galt. Det er faktisk fint nok lige at kunne det. Og vi skal huske zonen. Jeg har altså 999 match. Det er sindssygt det her. Altså det her, det er seriøst det Fortnite, jeg godt kan lide. Jeg synes det er så meget hyggeligt at spille. Nej, hvor er det fedt. Okay, kan vi lige finde nogle flere mennesker? Altså jeg er nødt til at finde nogle mennesker. Der sidder ikke en derovre, vel? Nej, det ser ikke sådan ud. Oh, der er person. Oh my god! 72 i headshot. Nej, hvor er det skørt. Hvor er det her skørt? Altså, det er jo ekstrem damage. Jeg ramte ham en gang med sniperen, og så en gang bodyshot med... Eller en gang headshot, og en gang bodyshot med min Scar. Scar var jo så OP dengang her. Det var lige Travis Scott-skin, vi lige dræbte. Crazy nok alligevel. Det var ikke lige, hvad jeg havde skrevet på min 2024-liste. Vildt nok. Altså, det her, det tror jeg ikke, der var nogen, der havde forventet, at vi ville få tilbage. Eller sådan... Jo, selvfølgelig, de havde meldt ud nu her, at vi ville få det tilbage, men sådan, hvis man tænker tilbage et år, eller sådan noget, der var ikke nogen, der tænkte, at vi ville have det her Fortnite. Og jeg er ret sikker på, at der var en deroppe. Jeg er ikke sikker. Altså, det giver mig lidt OCD, at jeg kan finde healing. Altså, jeg vil virkelig gerne have minis. Også fordi ham der, han havde masser af liv. Jeg ved ikke lige, hvad der skete for det. Han havde søgt 100 shield. Og der var en person der. Nej. Okay, han skyder efter mig nu. Det er lidt skidt, det her. Okay. Han begynder at bygge. Det her, det er altså ikke en dårlig... Oh my god. Vi er nødt til at heal. Der er simpelthen en, der sidder med sniper. Det her, det kan gå meget, meget galt. Jeg er nødt til at komme væk. Og vi er nødt til at finde en anden vej væk. Det går ikke med standardvejen. Vi skal væk herfra. Jeg er den, der er løbet. Oh my god. Hvordan kommer jeg væk? Altså, jeg skal også passe på zonen jo. Okay, jeg har en idé. Han sidder bare oppe på bakken og camper. Hvor er det nederen, den stil her? Okay, vi løber. Løb. Vi skal den her vej. Altså, det er vi jo seriøst nødt til. Hvad hvis jeg løber over bjerget der? Det kan godt være, det er risky. Det ved jeg ikke. Vi er nødt til at prøve. Vi prøver på det. Hvis jeg kan komme over det her bjerg, så kan vi i det mindste løbe lidt i dækning for det. Okay. Zonen er ikke på vej endnu. Så det er jo positivt.
Prøv lige at overveje, hvor mange mats man kan have på sig. Altså 999 af alle mats. Det er jo fuldstændig skørt. Hvorfor skal man bruge så mange mats? Åh nej. Ramt 38. Han havde shielden der. Ej, det er forfærdeligt det der. Oh my god, shotgun er OP. Altså, vi er nødt til at løbe. Jeg skal søge ind i zonen. Jeg har ikke tænkt mig at være stuck ude i zonen. Det kommer han jo nok til nu. Ej, det er fedt, det er fedt. Der kommer fight derude nu. Jeg skal bare løbe. Okay, vi har meget, meget langt ind i zonen. Især fordi man kan ikke køre eller noget som helst. Det her, det er jo altså OG. Den eneste måde, vi kan komme frem på, det er ved at løbe. I det mindste er der sprint i den her sæson. Altså helt tilbage, der kunne man jo kun løbe normalt. Åh, nej, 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 nej. Og man bruger det også hurtigt med mats, gør man ikke det? Det ved jeg ikke. Det kan godt være, at det er bare normalt. Okay, jeg er glad for, at jeg har en midkit med, vil jeg sige. Jeg kan godt nå der ind uden at dø. Men jeg skal bruge et midkit, når jeg kommer derind. Fordi at lige nu, der er jeg godt nok lidt på spænden. Lad mig da lige komme ned ad bakken her. Come on. Det tigger i det mindste. Altså, det er kun ét tick lige nu. Vi tager kun ét damage per tick. Så det er ikke fordi, vi tager mega, mega meget skade på at være ude i zonen. Men jeg har stadig ikke andet healing. Altså, det er kun et medkit, så jeg kommer til at overleve på 100 liv. Eller prøve på det. Vi healer lige op. Det er løgn! Så sidder der en stadig. Ej, okay. Men epic. Epic er jeg. Fair nok. Ved hvad? Altså, jeg var også mega uheldig med healing. Jeg ved ikke, om healing bare er fuldstændig umuligt at få i OG Fortnite. Men vi er simpelthen nødt til at prøve igen. Jeg skal se, om jeg kan få et win. Og skal vi ikke lige prøve at spille med det andet skin den her gang? Det tænker jeg altså lige, vi er nødt til. Vi skal simpelthen spille med Raptor-skinnet. Ja tak. Lad os hoppe ind i solo igen. Okay, hvor burde man lande henne? Altså, jeg har jo seriøst et kæmpe map, jeg kan vælge. Ved du hvad? Jeg skal derover. Anarchy Acris. Eller Acris. Så er det ikke det? Det må være Anarchy Acris. For jeg ender ikke, hvordan det her det udtales. Altså, jeg kan ikke huske det hele. Men det her, det er jo altså også før Tilted Towers. Det synes jeg, det er lidt vildt, at Fortnite alligevel har sat det tilbage til før Tilted. Altså, de fleste savner nok Tilted Towers. Så jeg vil sige, jeg kan håbe på, at de tager OG-sæsonen, og så lige vælger at sætte den lidt frem i tiden, så vi lige kommer til at have Tilted Towers. Men jeg håber lidt på, at OG det kommer til at være noget, der er her fast. Men det ved jeg jo nærmest, at de gør det ikke. Nej, sjæler han lige mit spot her. Det gør han. Dårlig stil. Der var sniperen. Okay. Big shield! Oh my god. Wait, jeg skal bare have et shield med det samme. Jeg er ligeglad. Jeg er bare nødt til at have noget shield. Altså sidste game, det er det mest uheldige game, jeg nogensinde har haft. Intet shield, men der findes altså stadig big shields og minis og alt det der. Prøv at se, jeg finder shield i to kister i streg nu. Ja tak, okay, hvis jeg ikke havde haft shield der, så havde vi altså været døde. Men godt, jeg havde fået en lille smule shield der. Fint. Så vi er simpelthen stadig i live. Ikke dårligt. Jeg er bare nødt til at finde noget healing nu. Fordi det her, det går ikke godt. Er der ikke mere herinde? Altså umuligt, han kun havde det der på sig. Der var sådan en revolver og en SMG. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal bruge det til. Altså, det er ikke rigtigt det, folk brugte i den her sæson, vel? Og pump, det er mega OP. Altså, jeg forstår godt, at hvorfor alle bare havde pump som deres favorit shotgun dengang her. Fordi det er mega OP med pump. Altså, vi har brug for nogle kister. Jeg tror kun, det er kister, vi kan finde healing i. Det spawner vist ikke rundt omkring. Okay, der er en kiste herinde. Jeg skal prøve at smadre ind i huset. Ja, tak. Der. Og vi finder simpelthen en slurpjus. Ved du hvad, det kunne faktisk ikke være meget bedre. Åh, der sidder en person derinde. Jeg ser ham endda. Det er lidt skidt, det her. Oh my god. Fik ham! Ja tak! Okay. Intet besvær. Okay.
Jeg skal ikke tænke så meget på at bygge op ligesom de andre. Det er overhovedet ikke det, det handler om i den her sæson. Det handler simpelthen bare om at spille smart. Altså, vi skal spille klogt med, hvordan vi bruger vores mats. Så det handlede lidt om, at jeg skulle bare få ham ned, og så bygge over ham. Fordi jeg kunne umuligt bygge over ham, når det var, han havde så høj en high ground på mig. Og vi skal også lige tænke på zonen lidt, fordi at zonen går altså væsentligt meget hurtigere, end det gjorde før i tiden. Eller end det gør nu i de nye sæsoner. Okay, vi mangler virkelig noget shield lige nu. Det er altså ikke godt, den situation, vi står i. Jeg kan godt lide det langsommere at farme mats. Altså, det gør virkelig, at folk de kommer til at have mindre mats sådan, i starten af gamet. Der er en kiste her. Please healing. Big shield. Ja, tak. Lige hvad jeg skulle bruge. Altså, det føles stadig mærkeligt at spille Fortnite, fordi at der altså stadig er alle de her, der er mega gode til at bygge. Vi mangler den build cooldown, så folk altså ikke kan bygge 90's. Altså bare sådan, så det er, at folk bygger stille og roligt rundt, og ikke rigtig kommer op af. Det synes jeg, det vil være meget federe, at man bare lige placerer en mur og så en rampe, og så kan man prøve at skyde folk deroppe fra. Det gør spillet meget federe. Så det synes jeg nærmest, man burde prøve at se på. Men det kan jeg kan selvfølgelig ikke snakke med Epic Games. Altså, det kan jeg ikke. Discover all named locations. Okay, så vi mangler altså et stykke rundt. Det er lidt vildt, at den siger, at jeg skal discover det. Især når det er fordi, de steder, de er gråmarkeret. Okay, så det er ikke ligesom nu, hvor det er helt væk på mappet. Okay, ikke dumt, de har fået en sløb her. Den tror jeg faktisk, jeg tager med mig. Fordi hvis jeg tager damage, så er det nok ikke helt dumt at have det. Altså, det virker måske ikke fedt for nogle spillere, der måske er nye til spillet. Men det er bare fedt for dem, der har spillet tilbage siden dengang, hvor man overhovedet ikke kunne svømme. Fordi det her, det er jo det rigtige. Det er det rigtige Fortnite. Det er der, hvor der findes ikke det, hvor man kan svømme. Spillet er meget mere simpelt. Der er bare stadig sprint, kan man sige. Okay, jeg kan altså høre skuddene derovre. Jeg ved, at han løber der. Sygt nok. Altså, jeg kunne godt tænke mig at få et skud ind på ham. Han sidder bare lidt dårligt. Altså, jeg tror bare, vi løber videre. Der er ingen grund til at gå for det kedelige nu. Men vi skal gå for nogle long shots. Altså, vi kan ikke nøjes med kun at tage shotgun fights. Så dør vi altså. Men okay, top 15 allerede. Det er faktisk ikke dårligt. Altså, jeg føler, vi klarer det ret godt. Vi spiller altså godt i den her sæson, men det er nok også bare fordi, det er lidt mere simpelt at sidde og spille. Og det er nederen at skaffe mats, så folk løber ikke bare rundt og waster deres mats hele tiden på alle mulige forskellige byggerier. Folk er lidt mere chill omkring det. Og det er også fedt nok. Altså et godt træ giver kun sådan 50. Det er jo ingenting. Oh, er der kister her egentlig? Der plejer der at være kister lige ved det her sted. Jeg ved også, der var nogle af mine venner, der landede her dengang. På overvej, det var dengang. Altså, der kunne ikke antændes campfires. Man kan ikke få liv på den måde. Det er jo skørt. Der plejede en kiste lige her. New Storm Circle. Okay, vi skal altså rimelig langt. Jeg tror bare, det er mere at løbe med det samme. Lad os komme denne vej. Go, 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 go. Vi kan lige komme ned til det her sted. Er der noget lækkert herinde? Overhovedet ikke. Det er bare et tomt hus. Der er skud lige heroppe. Der er en, der lige har bygget. Vi kommer i fight nu. Let's go! Headshot snipe. Nice, nice, nice. Okay, det havde jeg synes ikke regnet med lige at få i det her game. Ikke godt, ikke godt. Nej, er der dobbeltpump? Vent, der er der dobbeltpump, er der ikke? Hold op, vent. Okay. Jeg kan ikke klage lige nu. Det her, det er sindssygt. Jeg ved godt, jeg døde der, og det er mega nederen. Men jeg er nødt til at finde ud af, kan man dobbeltpump? Altså, hvis det virker. Der er muligvis ikke noget delay på det, så jeg kan muligvis gå ind i Fortnite OG, og så bare dobbeltpump folk. Nej, hvor genialt. Vi kom lige i en pickaxe fight. Jeg fik lige en ud. Han har seriøst snuppet mit hus om der. Altså, hvad laver han lige nu? Jeg ved, om han også tager min kiste. Det gør han. Jeg har kun en AR. Altså, mit håb er bare, at der kommer en anden en. Jeg kan se andre footsteps. Hvis han løber over, og han lige kan tage fighten. Okay, det var i hvert fald shotgun bullet, det der. Let's go! Okay, hvordan får jeg det kede? Det havde jeg seriøst ikke lige forventet at få. Hold da helt op. Kan man dobbeltpump? Det er spørgsmålet.
Lad os lige prøve. Det kan man. Okay. Vi skal dobbelt pump. Det er ikke to pumps, det her. Det er altså en tag on pump. Det virker stadig. Altså, det gør det. Det er præcis det samme princip. Bare hvor den ene, det her, det er en tactical. Så man skal bare hurtigt switch mellem de to våben. Okay, masser af medkits lige her. Det kan man da heller ikke klage over. Jeg tager også lige noget ekstra bandage med. Der er ingen grund til at lade det blive her. Der er også lige en lille ammo box deroppe. Kan vi lige få den? Sådan der. Jeg synes også, det er fedt nok, at Fortnite faktisk har kørt noget ud af det her. Altså, de har ikke bare taget det helt gamle og bare proppet det ind i det nye spil. Fordi det synes jeg også ville være ærgerligt. Der er stadig lidt af det nye i det. Altså, nogle af de nye ting. Samtidig kunne man godt lidt savne nogle af de gamle ting. Altså, sådan, jeg ved godt, hvordan det skal være nu. Fordi at vi er tilbage i OG. Men ja, I forstår, hvad jeg mener. Oh, der er en kiste her. Altså, det er, jeg synes, det fedeste at åbne kister i den her sæson. Det er det virkelig. OG season og kister, det er lige mig. Altså, det er nu, hvor der er alt det fede loot. Man kan jo reelt blive glad for noget loot nu, hvor at det kan man altså bare ikke på samme måde ellers. En scoped assault, det er faktisk ikke dårligt at have. Men jeg tror altså ikke, jeg kommer til at bruge det. Jeg skal bare have en normal assault rifle. Og så skal jeg huske at double pump. Altså seriøst, jeg har jo aldrig prøvet double pump. Double pump var fjernet, da jeg begyndte på Fortnite. Så det er lidt mærkeligt at kunne double pump nu. Okay, hvor er folk? Okay, 2x31 damage liter. Ikke dårligt. Okay, der er altså en herovre fra, der løber over. Nej. Okay, vi løber altså videre her igennem retail. Men der lå der en pump nedenunder et af de andre huse. Det skulle jeg da bare have taget i stedet for. Der er ingen grund til at køre tag og pump, hvis jeg lige har fundet en anden pump. Nå, det må jeg gøre lige nu. Jeg glemmer at tage den. Åh, der er mennesker. Okay, vi skal lige passe på her. Altså, jeg er nødt til at prøve at double pump ham. Hvad gør vi lige i den her situation? Altså, jeg kan ikke finde ham. Jeg tør ikke løbe ind i huset, fordi han er 100 meter inde. Så problemet er, at hvis jeg først løber ind i huset, så dør jeg. Hvor der løber ind derovre? Okay, kan jeg ikke komme ind i huset her? Var det ikke her, den ekstra pump blev? Jeg vil hellere køre double pump, hvis det er muligt. Det kan godt være, det ikke var herinde. Det var nok inde i det andet. Men der er også et drop. Dengang var drops altså noget af det mest OP, man overhovedet kunne finde. Det er godt nok også højt oppe, så man skal lige tage sig sin tid her. Er det ikke noget med, man kan få legendary rocket launcher? Det er jeg altså rimelig sikker på, man kan. Jeg skal bare lige sikre mig ikke at dø. Åh, der kommer også en person derovre. Okay, jeg har en epic rocket launcher nu. Der var altså også shield i den. Ikke dårligt, det kan jeg lige tage. Jeg kan lige så godt få shield med det samme. Så er vi altså rimelig godt stakket op. Jeg ved ikke, om jeg får brugt rocket launcheren, men jeg tænker, at det er værd at prøve. Oh, men der er også traps. Nej, hvor sygt. Okay, så der findes faktisk traps. De er bare mere rare at få, end de var dengang. For dengang, der følte jeg altså, at man kunne få ret mange. Okay, vildt nok. Oh, der er en person. Og det er tæt på. Ej, jeg skal passe på her. Men jeg fik ham med rocket launcheren. No way. Close up battle. Og så tager jeg ham ud med en rocket launcher. Okay, vi ved, han er herinde. Oh god, jeg fik ham ud. Okay, fint. Fint. Ej, det er skidt, det her. Det er faktisk virkelig, virkelig dårligt, det her. Nej, jeg ramte ham med rocket launcheren også.
Hvordan dør han ikke på det der? Nej, hvor er det ærgerligt. Hvor er det ærgerligt. Okay, altså det er voldsomt svært at spille i OG Season, men jeg synes faktisk, det er fedt. Men folkens, jeg tror simpelthen, jeg vil slutte videoen af her. Hvis I nød den, så kan du smide et kæmpe like, subscribe til kanalen. Det vil jeg blive simpelthen så glad for. Og ellers er der faktisk ikke så meget andet at sige end. Jeg håber virkelig, at I vil se endnu en video på min kanal. Der er nemlig en video på skærmen lige her, I kan trykke på. Og ellers så husk at bruge min supporter creator code, passe reklame. Og I kan også trykke på linket ind til Geek, så kan I finde mit merchandise den. Det vil jeg så stor pris på. Vi ses i næste video. Hej.